Hej, mit navn er Martin Kampmann. Jeg er tidligere professionel atlet og UFC-kæmper. Og har kæmpet MMA i mange år. Og jeg arbejder sammen med Ole Jacobsen i Team Olympian, sammen med Marco Madsen. Og Ole er sportslæger og en stor hjælp til teamet og hjælp ved sportsskader. Og har en stor viden og gavn ved teamet på grund af sin store erfaring og viden inden for sportsskader.